når hun 20 år yngre. 20 år yngre? Så, ja. Hvad er der sket? Jeg faldt. Sundhedsplejersken sagde, det er slemt. Louise, måske kommer aldrig til at gå normalt igen. Det er altså bare en let forståning. Der er ikke noget. Er der noget, I kan hjælpe med? En varm kakao, det vil virkelig hjælpe, det tror jeg. Okay. Kan du selv komme over til bordet, eller? Det tror jeg. Det er fint, kom nu bare. Okay, jeg henter den lige. Er du okay? Det er ikke godt. Boy, du bliver sgu aldrig nogen gode skater. Men det der med at få opmærksomheden for damer, det kan du finde ud af. Værsgo. Tak. De er blevet lidt mast efter mit styrt. Men det er din yndlings. Tak, min skan. Noget så. Tak. Værsgo. Det er så sødt, at I smager madpakker til hinanden. Hvor kært. Okay, vil du også spænde til en, boy? Min mor putter grøntsager i alt lige for tiden. Det er hver måned, når hun får... I ved, så får hun nogle virkelig sære spisevaner. Prøv at se, hvad hun har... Tomatjuice. Vil du have den? Altså, Hvad har du puttet i sandwichen, boy? en laks? Du plejer at elske laks. Plejer det er altid det samme med dig. Hvad skete der lige der? Tøser. Lige meget. Jeg troede faktisk, jeg forstod Louise. Men det ene øjeblik er hun sød og omsorgsfuld. Og det næste øjeblik er hun bare sur, og alt ved mig er forkert. Er du okay? Nej, jeg er ikke okay. Det går i min mave hele tiden. Jeg kan ikke spise noget. Og så bliver jeg sur og ked af det hele tiden, selvom jeg ikke er det. Har jeg godt lagt mærke til. Er det så slemt? Lidt, ja. Undskyld. Jeg tror, jeg vil få menstruation. Og hvordan føles det? Underligt. Jeg tror, jeg vil føle mig mere sådan voksen. Men det gør bare ondt. Min mor, hun siger, det gør mest ondt, sådan, lige inden man får det. Det er bare... Jeg kan ikke finde min tampon. Min mor, hun gav mig den, hvis det nu var, men... Sådan en lille etui. Men nu er den bare væk. Lige i dag. Jeg har gået rundt med den i 100 år. Jeg kan prøve at lede efter den. Så kan du smutte ned til sundhedsplejersken. Hun må vel have nogen. Okay. Det skal nok gå. Hvis de andre finder ud af det, så dør jeg. Hvad har du fundet? Det ved jeg sgu ikke. Hvad er det? Det er da en tampon, din idiot. Det er sådan en, piger bruger, når de bløder, du ved, ikke? Er den ikke temmelig lille? Det synes jeg mener, hvis den skal gå. Kan du stoppe? Den stopper ikke, vel, boy? Den suger. Prøv at se. Stikker du den op i tiskøjen?
Ej, for helvede, det er fandme ulækkert. Jeg skulle da klappe. Nej, for helvede. Hvad fanden er det, I laver? Hvis jeg var jer, så ville jeg få den ned nu. Og I skal skynde jer, Louise ser det. Timen er begyndt. Det er ringet ind. I må spille i næste frikvarter. Kom ned og sid på pladserne, ikke også? Kom ind med jer. Så, Robin. Ned og sid på plads. Drenge, ned og sid. Buller. Os. Ikke også? Så. Timen er begyndt. Vi venter på dig. Shit. Godt. Nu skal I høre. Vi skal skrive stil i dag. Ja. Jo, jeg synes ikke, jeg hører nogen glædesudbrud. Det er godt, Robin. Hvor fandt du den? Den er der. Jeg vil gerne have, at I skriver om... Hvad fanden har I lavet? Hvem har gjort det? Det var Bøje. I har stået overfor jeres... Hvad har I lavet? Hvad med dig, Bøje? Har du fundet på et godt emne? Louise? Ja. Og hvis vi nu skulle finde på et lidt mere originalt emne end Bøjes... Det er min. Få den nu ned. Om man havde svært ved at finde nye venner, Skynd dig. når man startede på en ny skolehistorie. Det var ikke spurgt svært. Alle var bare så søde til at tage imod mig. Nå, det var godt. Det er næsten som om, jeg altid har været her. Ja. Godt. Jeg vil gerne skrive om juniormesterskab i løb. Hvem fanden har lagt sin brugte tampon på tavlen? Det skulle da sygt klammer. Jeg synes sgu altid, der har været noget fimset over dig, boysen. Nå, hvad? Det er vist ikke din, den der, Bøje. Nej, det... Bøje. Louise? Ja. Jeg er altså virkelig ked af det. Jeg vidste ikke, det var din. Men jeg har fjernet den nu. Det er for sent, boy. Jeg bløder. Har du slået dig? Nej. Jeg har fået... Du ved... Menstruation. Okay. Jeg vidste ikke, det var allerede. Jamen, så... tillykke. Eller... ja. Jamen, så er du blevet rigtig kvinde. Og kan få børn og alt muligt. Bare fordi jeg kan få børn, betyder det ikke, at jeg skal have nogen med. Nej. Men du bliver også nødt til at hjælpe mig. Med at få børn? Nej, det er et fjols. Du skal hen og hente en tampon hos sundhedsplejersken. Det gør jeg. Det er simpelthen for pinligt. Please, vil du ikke nok? Okay, jeg har en idé. Hej, Bøje. Er det dig igen? Hvordan går det med foden? Det er slet ikke godt. Jeg kan overhovedet ikke støtte på den. Nå, det var da ikke særlig godt. Hvis du lige kommer med ind her, så kigger vi lige på den igen. Ja. Nej. Kom her. Jeg kigger lige her. Gør det ondt? Ja. Au. Ja. Au. Der. Ja. Au. Ja. Ved du hvad, den er ikke hævet. Nej. Så den skal nok bare have lidt ro. Ja. Ikke? Måske hvis jeg kunne låne en kørestol eller noget. En kørestol? Ja. Ja, det tror jeg virkelig ville være godt. Det. Ja.
Jamen, så må jeg jo se, om jeg kan finde en kørestol til dig, ikke? Ja. Ja. Men du venter her, ikke? Jo, ja. Det er godt. Jeg glemte lige mine nøgler. Louisa? Ja? Har du fundet dem? Ja. Fedt. Ja. Jeg skal altså kun bruge en. Nej, men så er du også til næste gang. Okay. Jeg lukker lige. Ja, selvfølgelig. Yes. Jeg havde altså kun mine løbebukser. Okay, lad os lige lave den her. Oh ja. Tak for hjælpen. Selvfølgelig. Men du er okay nu, ikke? Jo. Tak fordi jeg måtte låne dine bukser. Det var godt, du kunne passe dem. Kom, så kan bare forbi. Bukser. Ej. Hvad så, Lulu? Er du hoppet med på Najas stil? Nej, det er fordi, at Louise kun er blevet kvinde. Nå, der var du jo, flotte fyr. Hva? Vupsi. Så kan det være, at det hjælper lidt på de der meget voldsomme smerter. Skal jeg lige snuppe den der? Hey, forresten en anden gang, når der er du brug for noget, ikke, så skal du bare spørge, ikke? Tak. Det er det, jeg siger, ikke, bro? Du kan det der med damerne. Ja. Nå, tillykke, Lulu. Var det bare dejligt for dig. Velkommen i klubben. Så nice at have dig med. Man behøver ikke gå til gymnastik. Og vi har det begge to i dag. Fordi når man er rigtig veninder, får man det nemlig synkront. Hvad med dig, Naja? Har du også fået det? Og nu mund, Victoria. Slap af. Kom, Isabel. Vi ses, tøser. Det betyder altså ikke noget. De er bare latterlige. Tror du også, at jeg får det, nu hvor du har fået det? Det skal nok komme. Kom så med her! Kom nu! Op her! Hvad er det, I laver? Det er altså virkelig, virkelig barnligt, det der. Kom nu, Louise. Louise, kom nu. Kom nu. Okay, så. Okay. Det kan godt være, at Louise er ved at blive kvinde. Og at kvinder er mænds største udfordring. Men jeg tager gerne udfordringen op. Så længe min hedder Louise.